Godmorgen alle sammen, og velkommen til min kanal. Jeg er rigtig glad for, at I har liket min nyeste video. Det betyder rigtig meget for mig. Dejligt med en lille lur i toget, men jeg synes ikke rigtig, det har hjulpet, selvom jeg har drukket kaffe i morges. Men sådan er det jo nogle gange, at man bare er skide træt. Og jeg har min dejlige cykel med igen i dag, så det er jo super med lidt frisk luft. Jeg skal i køkkenet i dag, så jeg ved altså ikke helt, hvor aktiv jeg er, fordi der er rigtig mange bakterier på ens mobil, og det er ikke så lækkert at få det ned i maden. Så vi må helst ikke have vores mobiler fremme, når vi er i køkkenet. Så jeg tænker, at vi bare ses, når jeg er fri. Jeg ved ikke, hvad for noget mad vi skal lave i dag, så det bliver meget spændende at se, hvad for noget mad vi skal lave, og hvad for nogle grupper vi skal i og sådan noget. Så jeg håber, at det går lidt bedre i køkkenet i dag, end det gjorde sidste uge. Så er jeg endelig på vej hjem, og vi har lavet lidt forskelligt. Vi har lavet krebinetter uden panering og krebinetter med panering. Så har vi lavet kartofler, så har vi lavet rodfrugter, så har vi lavet 2 forskellige sovs, så har vi lavet kødboller, så har vi lavet ris. Så vi har lavet lidt forskelligt. Og jeg har faktisk været i en gruppe, som har været rigtig god. Men jeg kan bare mærke, at mit humør det er sådan lidt nederen lige nu. Og hvorfor, det ved jeg ikke helt. Måske nok fordi, at kødet ikke var ordentligt stegt. Så det er lidt øv. Jeg føler mig lidt skuffet over mig selv, men der var lige pludselig så meget stress på, og ovnen var optaget, så ja. Yeah. Så er jeg lige kommet hjem. Jeg har lavet, har prøvet at lave en slags lookbook. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det på engelsk. Men jeg ved selvfølgelig godt, at der plejer at være flere outfit-videoer i en video. Men det her det er sådan lige en prøvevideo for at se, om jeg godt kunne lave sådan nogle flere videoer af dem. Men det må jeg i hvert fald meget gerne lige like om, hvis I ikke synes, det var en fed idé. Så har jeg så lige sat mig ud i haven igen. Jeg synes, det var lidt for varmt at sidde ovenpå. Så jeg kan lige sidde her i cirka 20 minutter. Så skal jeg op, og så skal jeg muligvis men skifte tøj. Og så skal jeg videre til snekkersten, fordi jeg skal nemlig til psykolog. Og jeg så på et tidspunkt en af Christine Slots, ja. Hende der, nu kan jeg ikke udtale hendes efternavn, men Christine. Hun lavede en video om, at psykologer, det er tabu, at folk ikke rigtig tør snakke om, at man går til psykolog. Og det synes jeg sådan er lidt underligt, fordi vi er jo alle sammen mennesker, og vi alle sammen har følelser og ting og sager, der sker i kroppen, som man ikke lige helt kan finde ud af hvorfor. Og man kan selvfølgelig snakke med ens forældre, men nogen har det bare svært ved at snakke med ens forældre om sådan nogle ting. Så er det meget rart at få hjælp fra en psykolog. Så har min svigermor lige inviteret os ud at spise nede på Snekkersten Havn, så det passer perfekt, når jeg nu alligevel er i Snekkersten. Så skal vi på Vitus, og det bliver rigtig hyggeligt. Jeg ved ikke helt, hvor meget jeg kan få optaget der, men jeg tænker at optage lidt, hvis det er muligt i hvert fald. Ellers så tager jeg i hvert fald nogle billeder og lægger det ind på Instagram, så kan I selvfølgelig altid lige tjekke min Instagram ud, hvis ikke I gør det i forvejen. Nu er jeg på vej ned til stationen, og jeg vælger at gå ned til stationen
1, fordi det kan godt være, og 2, når vi skal hjem, så har min kæreste ikke cykel. Så jeg tænker, at det ville være mere hyggeligt, hvis vi gik sammen, i stedet for at jeg skulle cykle ved siden af. Og jeg sagde jo tidligere, at jeg ville pakke en lille taske, og det gjorde jeg faktisk også, fordi jeg skulle jo lige have nogle muffins til dem, fordi jeg slutter i dag. Og så skulle jeg lige have en solcreme og lige min pung, og så skulle jeg lige have nogle nøgler, og så skulle jeg lige have et ekstra bluse, fordi vi skal ned og spise ved havnen. Og vi kvinder, vi har som regel altid en lille taske med. Men nu er min sådan lidt stor i det, men det synes jeg også er fint nok, fordi så kan der være mere ting i. Der er totalt kaos med regionaltoget, det vil sige, det er et tog, der kører mod København. Jeg ved ikke helt, om vi kan fornemme det. Kan jeg ikke helt, men der er ekstremt mange mennesker på stationen, fordi at regionaltoget ikke kører. Så er jeg nu meget glad for, at jeg tager grisen. Nå, så nu kommer der et regionaltog, og det var der også langt om længe. Men jeg ved ikke, om det er rigtigt, men jeg tror, eller jeg har hørt over højtalerne, at der var 2, der valgte at hoppe ud fra toget. En inde i København, og en på Hellerup. Så det er derfor, der er totalt kaos her med de her tog. Så jeg tror bare, jeg er nøjes med grisen her. Det er meget godt, at man lige ser sin video igennem, inden man deler det, fordi at jeg så lige min video igennem og fandt ud af, at jeg sagde noget forkert. Selvfølgelig kører togene, de kører bare med meget, meget forsinkelser. Så sidder jeg herude ved Lookbook og venter på, at jeg skal til samtale. Og I må lige undskylde, at kameraet driller lige nu, men jeg tror, at det er lidt fedtet, men jeg har prøvet at tørre det af. Men sådan kan det gå her i solen jo. Så er jeg færdig på samtalehuset, og det har faktisk været en meget, meget hyggelig dag. Vi har fået spist lidt flødeboller, og så har jeg fået en pose her. Jeg fik en kasse med alle mulige forskellige sten, hvor hun har skrevet små beskeder eller små ord på de sten, som vi har snakket om til de her 10 gange, jeg har været til. Så det er meget rørende, og jeg glæder mig så meget til at læse, hvad det er, hun har skrevet. Fordi jeg fik ikke rigtig muligheden for det, eller jo, jeg fik muligheden for det, men jeg havde ikke rigtig lyst til at sidde og kigge på dem nu. Så jeg tænker, at jeg gør det i aften måske, eller i morgen. Det finder jeg lige ud af. Så har vi så gået ned ved havnen, så det har også været rigtig hyggeligt. Så det har bare været en rigtig, rigtig afslutningsdag. Så sidder jeg så nede ved havnen ved Vitus, Café Vitus, og venter på, at svigermor kommer og min kæreste kommer. Så det bliver rigtig hyggeligt. Så er vi kommet hjem, og det har været super hyggeligt. Vi har siddet der i nogle timer, tror jeg, efterhånden. Og så skal vi bare slappe af, og jeg skal tidligt i seng, og så ses vi igen i morgen. Hej hej!